Her det afgørende moment i dagens New Firm. Ja, det er godt sparket. Han skruer den ind. Med landsholdskeeper Stefan Andersen. Brillerede for en uge siden med et grøn af et hug. Og det gik ud over Steffen Rasmussen fra AGF. Her går det ud over Stefan Andersen. Martin Vingegaards kongemål 20 minutter før tid. FCK på mesterskabskurs. Brøndbys 6. kamp uden sejr. De fortsætter det triste og turbulente forår. Og William Kvist pynter til sidst til 2-0 i overtiden. Kvist. 2-0. Bliver rettet af. William Kvist sænker definitivt Brøndby her med et mål, som også meget godt beskriver, hvad FCK har i øjeblikket lidt tur i. Ellers var det en skuffende kamp, men dog en OK start med tempo og chancer. Santin igennem efter et par minutter, men Brøndby clearer. Santin får lov til at runde her. Det er godt lavet, Santin. Man skal være glad for, at Bischoff har taget den placering, han har ind omkring første stolpe her. Thomas Rasmussen med boldtab. FCK sætter i scene, men igen ufarligt. Her er det Vingegaard, der lukrerer på det. Santin. Så Martin Vingegaard med hjørne. En gruppe FCK'ere med en dårlig forrest hætter, men over målet, hvor Stefan Andersen gjorde comeback. Efter et hektisk første kvarter blev resten af første halvleg mest en række hårde dueller, der endte uden hverken kort fra dommer Claus Bo Larsen eller skader. Anden halvleg igen få chancer. Her Brøndbys største efter hjørnespark, Krondeli, men veteranen Peter Madsen kan ikke score. Derovre, Peter Madsen, han er stor. Eneste Brøndby mulighed foreløbig tilfælder altså rutineret Peter Madsen, 31 år gammel. Det drama til sidst, da Johan Wieland er nede, men i modsætning til Jesper Christiansen sidste år, rejser han sig igen. Brøndbys fans tabte, smed et romerlys på banen. FCK vandt, men selve kampen blev en fuser.